Mohamed Abdallah, anfører for Frem Amager i kampen mod Brøndby. Hvordan føles det at stå her efterfølgende? Vi er jo også lidt, men det var der en underholdende kamp. Så det er sådan lidt blandet fornemmelse. Vi dummer også lidt på de mål, de scorer. Men ellers så synes jeg, at vi er ok med i kampen. Og selvfølgelig så et fyldt Sundby Idrætspark. Det var hyggeligt at spille herinde. Hvordan var jeres forventninger, inden I skulle herind og spille kampen mod Brøndby? Nå, men vi vidste godt, at de ville have bolden mest, og vi måtte jo bare stå rigtigt, og det synes jeg også, vi gør. Dummer også lidt på de to fejl selvfølgelig, som så koster mod sådan et hold. Der bliver man straffet lidt hårdt. Vi havde også et par chancer, og ja, jeg synes, vi var ok med i kampen. Og så var det meget dejligt, at vi fik scoret et mål til vores publikum i hvert fald. Så. Hvad snakker I om i pausen efter, som I bagud 2-0 der? Ja, men vi snakker endelig til dem, vi står fint, og vi skal prøve at presse dem lidt, gå lidt højere op, men de er jo dygtige, så de spiller den også godt rundt i anden halvleg, vi får løbet nogle ekstra meter osv., og det kunne man også godt se lidt til sidst, tror jeg, så, men det var fint. Kampen har været hypet meget, hvordan var det at løbe på banen med så mange tilskuere, hvordan var det så følelsen her at være med i kampen? Ja, men det var. Selv under opvarmningen, så var det da fedt, at der var så mange mennesker. Men endelig talt, da dommeren han først fløjter kampen i gang, så er man meget fokuseret derinde. Selvfølgelig lægger man mærke til alle de tilskuere, der er. Der er god stemning på osv. Men ja, det var fremragende. Så der er stor tak til alle vores fans i hvert fald. Så selvom jeg tabte, så står der alligevel med sådan en følelse af, at det var sgu en fed oplevelse det her? Ja, selvfølgelig. Men jeg vil da gerne have, at kampen var lidt tættere, så der dummer vi også lidt, men ellers er det fint nok. Så. Vi spillede vores chance, og det blev så ikke lige i dag, at vi skulle slå dem, så det er fint nok.